Generelt om oplysningstiden. Oplysningstiden er navnet på en periode i den europæiske kulturhistorie, der strækker sig fra ca. 1690 frem til 1789. Her sætter man spørgsmålstegn ved århundreder gamle forestillinger. Støvede dogmer om samfundets politiske og religiøse fordeling af magt kom under beskyldning. Oplysningens måde at tænke på var kritisk og fordomsfri. Den rummede en klippefast tro på menneskets evne til at gemme viden og erfaringer, at gennemskue verdens sammenhæng. Intet måtte accepteres, hvis det ikke kunne stå for fornuftighedens syrebad. Kodeordene i oplysningstiden var det fornuftige, det naturlige og det nyttige. Disse slagord har runget op igennem de århundreder, der fulgte efter. Oplysningstidens idealer er i dag blevet til folkeeje. Det dukker op i den måde, vi tænker og taler på. De er på godt og ondt blevet en helt naturlig del af vores verdensbillede. Forestillinger om en moderne demokrati, menneskerettigheder og religiøs tolerance har alle rod i oplysningstiden. Vi har arbejdet med 4 forskellige kilder i historier, der omhandlede oplysningstiden. Maleriet her kalder vi videnskabens lys. Den franske menneskerettighedserklæring fra år 1789. Den danske kongelov fra enevælden og oplysningstiden. Og det sidste billede af kongen, der får hugget hovedet af i guillotinen. Kildeanalyse af videnskabens lys. Billedet er malet i Frankrig af englænderen Joseph Wright of Derby. På billedet ser man nogle mænd og børn og kvinder, og man kan se, at de bliver oplyst af mekanismen i midten. På dette tidspunkt stiller man spørgsmål til alt. Hvordan er det sket, og hvorfor er det sket, osv. Spørgsmålene bliver besvaret videnskabeligt og ikke bare ved hjælp af tro og religion. Man bliver oplyst af videnskab, og Gud bliver ikke særlig meget længere. Vi ser bøgerne i baggrunden blive gemt væk bag gardinet, lidt ligesom Gud bliver gemt væk. Tiderne er også ændret, også angående slægt og folk, da det ikke kun er mænd, der er i billedet, der er også børn og kvinder. Der er begyndt at komme lidt mere ligestilling mellem kvinder, mænd og børn, hvorimod at tidligere var det kun mænd, man så på billederne. Kildeanalyse af den franske menneskerettighedserklæring. I 1700-tallet var der enevældig konge i Frankrig, men i 1789 blev den franske menneskerettighedserklæring vedtaget, som er blevet inspireret af den amerikanske uafhængighedserklæring, som også senere blev fundament for den danske junigrundlov i 1849. Den blev oprindeligt valgt af en stænderforsamling, som ville afskaffe den samfundsorden, som havde hersket i Frankrig siden middelalderen. Den franske menneskerettighedserklæring indeholder punkter om blandt andet ytringsfrihed og religionsfrihed, ligesom frie mennesker skulle være lige for loven. Kongen, som havde magten inden for reformen kom til, stod på alle 3 magter, altså magtens tredeling, den lovgivende, den dømmende og den udøvende magt. Krav til kongen efter erklæringen var ikke, at han skulle afskaffes, men han skulle bare have mindre magt. De ville have et indskrænket monarki, så kongen kun sad på en af magterne. Efter erklæringen blev både kongen og kirkens magt markant reduceret. Kirkens ejendomme overgik til staten, så skattefriheden blev afskaffet, samt alle de andre særregler, de havde. Siden reformen og enevældens afskaffelse var magten til kongen smulret ud i sandet. Man begyndte at stemme, så folket begyndte at stemme den politiske magt, som ellers lå ved kongen før. Ligesom kirken blev skattefriheden afskaffet hos kongen, så kongens økonomiske stilling ændrede sig voldsomt. Stillingen for de franske borgere blev betydeligt højere. Borgere og bønder, som udgjorde den største del af det franske samfund, sad endelig på tronen. Det var ikke længere kongen, som styrede det hele. Enevælden blev afskaffet, så nu tilhørte staten folket. Nærmere i den franske menneskerettighedserklæring står der i artikel 4: Grundlaget for al magt hviler hos folket. Ingen stand og ingen person kan udøve nogen autoritet, som ikke udtrykkeligt stammer fra dette. Her udtrykkes det klart, at magtens tredeling er blevet indført, og magten nu hverken ligger ved kongen, kirken eller Gud, men derimod folket. Artiklen er specielt meget præget af den enevældige kritiske forfatter Charles de Montesquieu, som med sit værk om lovens ånd, hvor han redegjorde for, hvordan magten i en stat måtte opdeles i 3: den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt. Det prægede folket, der til stænderforsamlingen i 1789 skulle sammensætte en erklæring på baggrund af artikler, der
og fælles har som mål om at sikre nationens fælles lykke. For at stoppe fremtidige enevældige og diktatoriske styreformer, kommer der en artikel 2, som siger: formålet for enhver politisk sammenslutning er at bevare de naturlige rettigheder. Disse er friheden, ejendomsretten, sikkerheden og retten til modstand mod undertrykkelse. Det vil altså sige, at fremtidige love altså ikke vil kunne fratage folket de naturlige friheder, så man vil altså ikke kunne undertrykke folk på den samme måde igen. Som det førhen har været med, at du kunne blive straffet for at mene noget andet end mangfoldigheden, vil menneskerettighedserklæringen også ændre dette. Artikel 10 siger: ingen skal forulempes for sine meninger, selv religiøse, forudsat at deres tilkendegivelse ikke forstyrrer den offentlige orden. Det vil altså sige, at enhver nu har ret til at udtrykke sine holdninger og religiøse meninger med denne ene regel, at du ikke strider imod den offentlige orden, så man ikke på den samme måde igen kunne samle en mangfoldighed, der mente det samme, og dermed igen undertrykke en anden mangfoldighed, der mente anderledes. Dette strider imod det Bibelen og kirken før han sagde, at alle nemlig skulle underlægges Gud og kirken. Men med denne artikel giver det mulighed for slet ikke at tro på noget eller tro på andet end den mangfoldige befolkning. Artikel 10 og 11 ligger så meget oppe af det samme. Artikel 11 siger: den frie tanke om meningstilkendegivelse er en af menneskets dyrebareste rettigheder. Enhver kan tale, skrive og trykke frit, men skal ved misbrug af denne frihed stå til ansvar i de tilfælde loven bestemmer. Artiklen siger, at den førhenværende censur, om man så må sige, afskaffes, og der nu vil være fri ret til at kunne udtrykke sig verbalt og på tekst og billede. Dog med den regel, at det ikke strider imod nogen lov om udtrykkes, der siger andet. For eksempel senere værende racismeparagraf eller lignende. Dette giver jo til udtryk, at alle nu kan indbyde med deres mening, hvilket jo er en af demokratiets grundprincipper. Kildeanalyse af billedet med guillotinen. Billedet det er fra den franske revolution i 1789 til 1799. Her ser vi en fransk konge, der bliver halshugget. Folket, der følger med udefra. Kongen har med stor sandsynlighed forrådt folket eller gjort sig fortjent til at dø. Formålet med at straffe sådan her er, at de vil vælte kongen, fjerne enevældet, og dermed vil kongen ikke skulle bestemme det hele selv. Da det er en maskine, der gør det, så er der ikke nogen bødel, som der er ved at blive halshugget med økse. Det er præcist, og man dør med det samme. Man sætter hovedet et bestemt sted i guillotinen, og derfor er man sikker på at dø med det samme. Det er noget, der sker i oplysningstiden, da det er matematik, at regne ud, hvor man skal have hovedet og dermed dø med det samme. Og matematik, det er en del af videnskaben. Staten har kun efter straffen, sammen med folket, noget at skulle have sagt, da de derefter ikke har enevælde, og dermed bliver nødt til at finde en ny måde at styre landet på. Det er folket og de højstillede mennesker, der har fået kongen halshugget. Vi har valgt at perspektivere den franske menneskerettighedserklæring med uafhængighedserklæringen. I 1776 blev den amerikanske uafhængighedserklæring vedtaget blot 13 år før den franske menneskerettighedserklæring. Motivet og budskabet for begge erklæringer ligger klart og tydeligt, nemlig at alle mennesker er skabt lige, og at de af deres skabere har fået visse umistelige rettigheder, heriblandt retten til liv, frihed og stræben efter lykke. Den amerikanske erklæring har ligesom den franske paragrafer eller stykker, der taler om de mest væsentlige frihedsegenskaber, der tilsammen stræber efter den fælles lykke. Friheden, ejendomsretten, sikkerheden og retten til modstand mod undertrykkelse er de ting, som ifølge begge erklæringer ligger til grunde for nationens og folkets fælles lykke. Vi kan dermed konkludere, at i oplysningstiden havde Gud, kirken samt kongen faldende og mindre magt efter de politiske reformer, som blev udarbejdet i valgbrevene. Samtidig kan vi konkludere, at folket samt højrestående videnskabsmænd havde en høj og stigende magt. Det var dermed i den periode, at samfundsordenen vendte, og magten blev mere lige fordelt.